Hej alle sammen og velkommen til igen. Ja, jeg må uploade den anden video nu. Jeg har lige lavet en lille to-do list her. Vi skal skaffe et enchant-table. Det er jeg ikke så langt fra nu. En enchanted pickaxe. Jeg skal lave en pickaxe. Og et enchanted diamondsværd. Så vi går i gang nu. Vi mangler lige nogle bøger. Jeg håber fandme Simon han har fået et eller andet. Ja, det har han kraftedeme. Please sige at han har, at jeg er officer nu. Please. Nej, det er så ikke. Okay, jeg vil vejen op med den vej. Jeg skal op for nogle sokkestænger. Og noget. Fuck det. Jeg tror faktisk heller ikke, at jeg sætte home her, fordi det er sådan lidt mere dejligt at have, i stedet for at jeg skal rundt ned i mine og prøve at finde rundt dernede. Så. Wow, det var ikke engang noget der. Og så skal jeg skaffe helt ikke kit for det. Og jeg skal bare lige vide, at der er ikke nogen kits på den her server her. Okay. Vi skal lade. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave. Vi skal lade kasseringen. Og så 26 papir. Sukkerstang, ja. Sukkerkanchak. En masse køer, vi skal bruge. Enchanting table is going to make jeg synes jeg har en halv sådan nu. Fuck det. Ja, vi skal have lavet den skide enchanting table. What, den her pæk egentlig bare hurtigt ud. Fuck det. Hvad skal der? Tyk på det. Hvad skal der her? Fuck it. Det kan jeg synes ikke sådan, men fuck det. Vi skal lave også noget lidt gear, altså pickaxes og jeg redder der kog. Vi skal lave nye ting. Vi skal have lavet en masse mad her. Jeg kan godt lide, at man får penge at dræbe ting. Så vi lægger under sådan en spider her. Du fik nu lige 8. Næsten 9. Jeg var
jeg skal også lade en netherportal, tror jeg. Fordi jeg vil gerne til nether og skaffe lidt levels. Det er nok det næste, jeg sætter mig for. Så vi får lavet enchantingstenen i den her video her. Og så laver vi netherportal næste video. Så. Og skaffer os op. Lykke. Det var meget det hele for fanden. Det, vi skal have det. Jeg skriver EP i description, det har jeg lige glemt på den første video. Det er min skyld. Jeg tænker for det er faktisk bare bluecraft.dk, tror jeg det er. Jeg er ikke sikker. Men jeg får EP'en i description i video her. Og jeg har lært nogle videoer. Og så hvis jeg snakker med nogen, så får jeg så vide, hvad de hedder på spillet selvfølgelig, hvis de er inde på serveren. Så. Hoppa. Jeg har besluttet mig for, at jeg kun kan uploade hjemme med min mor, fordi at hjemme med min far, der er det ikke lige det bedste internet, så. Så der er det ikke lige, da jeg uploader hjemme. Det er sådan lidt over 2000 minutter eller sådan noget. Så. Det er sådan lidt rimelig bøvlet. Og I må undskylde, hvis I kan høre med tastatur. Yes, man. En kræber. Nej, okay, det var det der ikke måske. Fuck it. Vi skal tilbage nu igen. En ordentlig grisebasser der. Wow. Smut. Var det ikke en her? Fuck it. Hvor vi egentlig får skaffe meget kød. Det var den her. Jeg vil have en til julekalender. Vi kan med æblerne til. Hello. Det er det egentlig ved fokuser. Det er film hjemme med min far, lidt op hjemme med min mor. Så det er egentlig bare det vi laver. Det tror jeg egentlig bare det er. Hold kæft, der er mange køer på den server her. Men det er læder, penge og mad. Men det slider på os pickaxe, så vi skal nok hjem og lave en ny en på et tidspunkt. Og så selvfølgelig, shit, der er mange. Jeg tror ikke vi når at finde nogle sokkerkans i den video her. Fordi I kender ikke det, når man står mange noget. Lige til at starte med her, der er det lige 6 minutters video jeg laver, tror jeg. Eller lidt længere, 10 minutter.
Fuck it. Yellow. Æblerne gemmer vi ikke. Nå, vi skal gå efter at finde sukkerstænger nu. Ej, nu griser om ved dem, så er vi. Fordi vi har en villager derhjemme, som giver 15 grisestykker for en emerald. Og en emerald kan du sætte helt for 500. Au. Men ja. Så efter at køre kun grise. Sukkerstænger. Ja, så. Nå, jeg skal skaffe det i den video her. Nå, hvis I vil til hun, så afslutter den her video her. Så vi kan filme næste video med resten af en anden portal. Hold nu. Jeg har nemlig ikke hugt det, så det er lidt irriterende. Og så er det en tilbage, fordi hvis vi går. Så jeg bliver nødt til at bruge nede i Vejlandes. Ej, jeg har ikke noget træ. Jeg skal svække på. Så. Nå, pigerne og drengerne. Hvis I ser den her video her, så ses vi i næste episode.